jeg skulle lave den her ting challenge med kanel eller sådan noget, tror jeg. Ja. Og der skal man så have det i munden i 1 minuts tid eller sådan noget. Og ja, det er altså ting, man gør, som jeg nok har tænkt jer lidt til. Ja. Og som I skal se, så har jeg noget her. Jeg ved ikke, om I skal mere. Nej.